Passer I på hinanden. Det er nydeligt. Det er en påsøg ind til nummer 7. Det er altså første finalebil i dag. Og nu skal vi have rigtig mange af her. Alle skal igennem 3 finaler. Så skal vi have bilen over på langsiden her. Ja, tak. Men det er her fra start, der er det Jasper Petersen, der har lagt sig i spidsgården på Hovedgården, Nikolaj Holst, Danny Mensgaard, Kasper Lund og Allan Olsen. God spredning i 5. lige i øjeblikket, ikke nogen, der ligger kæmper og placeringer. Minutes to drive. Skal vi fortsætte til den bil, der holder den, skal rette ved venstre bagskærm. Tak skal du have, Patrick. Jeg hører på den, det er der for. Vi har stadig Jesper i spidsen med bil nummer 110, efterfulgt af bil nummer 17, Danny Mensgaard. Så har vi bil nummer 31 på Ødegaard på 3. pladsen, bil nummer 36 Nikolaj Holst på 4. pladsen, bil nummer 10 Kasper Lund på 5. pladsen og bil nummer 35 Allan Olsen på 6. pladsen. Så har vi nummer 17, Danny Mensgaard over resten af tiden. Den der går ned af langsiden lige nu. Skal vi se, om det kan lykkes. Det kan det godt, fordi der er bil nummer 110. En fejl på køben her, og bliver den slået ud af banen, og så ser Danny Mensgaard straks chancen og går pænder nu ind over. Og så kan vi se, at han trækker rent faktisk fra bil nummer 110 nu. Danny Mensgaard, han er på hjemmebane her nede på Lolland Falster. Kører rigtig fint. Nu skal han bare bevare roen, og så til i køren, og så holde hastigheden, så skal han nok kunne køre den her. Og lidt langt ude der, men så er det bare roligt. Der er i hvert fald 15 meter ned til nummer 2, som jo har taget forbrydelsen op, så man kan nå der. Det er Jasper Petersen der i nummer 110, en grøn bil, der køber langs her med Danny Mensgaard. Han ser ud til at være kørt. Han kører sikkert lige i øjeblikket. Vi skal bare holde sig fri af ugen. Resten af feltet, der har vi fundet til fred. Og der har vi tilbage i tiden. Vi har 1 minut tilbage til Danny til at køre sejren ned på den første finale på hjemmebane. Han står far side her på den venstre side. Så jeg tror, at han har fingre at tage og eje. Så skal bil nummer 31 lige give plads til Danny, og han har mulighed for det. Og godt trække ud det sving der, så går Danny pænt ind. Tak skal du have. 30 seconds to drive. Lad os se, hvor han er. Toren, Jesper har det der. Han skal ikke nå det til at sige. Så skal det gå helt galt. Det er jo skole af Danny lige en gang, men det er heldigvis på julen igen her med ganske gode sekunder tilbage. Så bør han nok kunne køre den her hjem. Nej, det er den der. 2 sekunder tilbage, og I fortsætter bare til at sige til.
Og her er der sammen hjem til dagens skovstur. Tillykke med første kanal lige her, og på anden dag, der har vi Jesper Fogh Petersen. Lad os køre det alle sammen, drenge. Så går vi videre til